der måske komme en kælkevideo op, hvor jeg ikke kælker, som en mand, der hedder Svend. Og ja, så husk, skriv en kommentar. Kommer nogle forslag til nogle spil, jeg skal spille. Giv mig nogle teste. Nogle channels. Giv mig nogle channels. Skriv en kommentar. Skriv lidt, hvad jeg skal gøre. Ja. Og en eller anden channel, så gør lige meget, hvad det er. Abonner, like og subscribe. Og skriv en challenge til mig. Ses i min næste video. Bye.